Den her, den hedder en stegepande. Hvorfor hedder den en stegepande? Det er ren logik, mand. Det er ren logik. Det er helt fantastisk. Ergo, når vi skal have høj varme, stegeskorpe, alle de her ting og sager, så skal I bruge den her med den sorte overflade. Fordi hvis I nu går ud og tager sådan en her, som er lavet i rustfri stål, som er et helt andet materiale, og jeg har udleveret svensk øko-oksemørbrad til 700 kroner kiloet, og I knalder det op på den her, så brænder det så meget fast, og så står I der. Derfor hedder det en sortépande. Man kan sagtens bruge en sortépande til at lave smørbolle og alle de her ting og sager. Den er ikke fuldstændig udelukket til andre tilberedninger. Den er bare ikke egnet til at stege på. Så husk det, også i fremtiden, når I skal stege bøf og fisk, alt det her. Stegepande. Det er nogle gode mennesker, der har. Så har vi vores sortépande. En lille smule olie på, lige så vi kan få sorteret den her. Det vil sige, hurtigt tilberedning, lige så de sætter sig. Så hælder vi noget fløde på. Jeg kommer ind, så jeg selvfølgelig får et har noget salt og peber, og så henter jeg noget tørret krydderi af en eller anden italiensk oprindelse. Så propper vi lidt oregano i, og smager den til med salt og peber. Så skal vi have vendt den i vores pasta. Når vi så har gjort det, så er vi klar til at anrette. Så vil vi gerne have noget, der kan pynte. Så laver vi for eksempel noget, der hedder tomat concassé. Nogen ved det? Tænk, det skal jeg lige sidste år her, så vi får blære mig lidt. Tomat concassé i Italien. Der kan man stå på en eller anden farm hernede. Så laver man kryds top heroppe toppen. Så skærer man lige bunden ud. Så blancherer man tomaten. Nogen ved, hvad det er? Blancher. Blancher. Hurtigt opkog, hurtigt nedkøling. For så slipper skallen. Så kan vi trække skallen af. Vi trækker ikke skallen af. Vi beholder den bare på. Men skæreprincippet er det samme. Det er, at vi laver nogle små gåde. Så går vi ned her langs med, til vi får fjernet fyldet, der sidder inde i, og har den her. Så er det igen, vi lige tænker på vores skæreøvelse, som jeg har lært jer. Knækker i fingrene, op og lidt på knogen, og så er det kniven, der arbejder sig igennem. Ikke noget mere at skære sådan her. Lad være med det. Op og holde, og så skærer man sådan nogle fine, tynde strimler af tomat som dem her. Og den bruger vi lige til at drøse ud over vores pasta. Sværere er, at den faktisk ikke skal lave i dag. Derfor har vi også taget legær med. Vi fik en flytopskrift udleveret i den gamle. Den genbruger I bare og laver en gang flyt igen. Den her gang er I velkommen til at gå ned i 134 og hente nogle krydderier eller nogle nødder eller et eller andet og tilføje, hvis I har lyst til det. Men den er der som basisopskrift i. Yes? Hvad skal vi bruge den der lime til? Der skal I også... det var jo limesauce. Sådan en her. For at få noget saft ud af den, for den er stenhård, tager man lige lægger ned på sit skærebræt, og så ruller man lige, til man kan mærke, at den bliver blød skorpen. Over vores pasta. Sauce. I det, vi laver det. Der skal ikke for meget i, for syre har det ikke særlig godt med fløde. Endnu en gang. Det speeder faktisk den her proces op, skillingsprocessen. Så det er lige til sidst, bryder man lige limen i, vender det hurtigt og anretter det. Så det er sådan den arbejdsprocedure, I skal have i det i dag. Vi har taget noget... her er helt okay. Skal der have noget laks i? Ja, det skal vi også have. Okay. Det her, det er varmrøget laks. Det ligger i ordet varmrøget. Er der nogen, der har smagt koldrøget laks, for eksempel? Ja. Det ved de ikke. Jeg tror ikke, de ved, om de har smagt varmrøget eller... Varmrøget laks, det er det, I køber i Netto, hvor I får den form med lidt røræg oven på toppen, og så er den sådan helt fast. Og man er også i de skiver, man får. Det er en koldrøget laks. Så det vil sige, at det er en meget, meget, meget nænsom tilberedning, der er sket af den her. Den her, den har fået noget varme, så det vil sige, at fiberen bliver påvirket på en anden måde. Og det gør så, at det her laks her sådan mere falder fra hinanden. Det her skal kun lige med og varme op i jeres pastasauce. Og få at give noget smag. Ja, eller de kan dryste henover, lige inden at de hælder sovsen henover pastaen. Det er også velkommen. Fordi den er tilberedt, så der er ikke noget... Altså, I bestemmer, hvad I vil. Den er helt fri. Yes, over, smag til. Nogle spørgsmål vedrørende den her opskrift? I får skrevet pastaopskriften ned. Så er det kun lige den her fløde her, I skal hælde på og reducere ned og lave noget fettuccine her. Er der nogle spørgsmål, så skal I komme med. Nej, der var ikke nogen. Jo, du sagde, at vi skulle lave fly, ikke? Jo, Okay. så laver jeg også et fly, selvfølgelig. Det gør vi bare imens, så. Ja. Mens pastaen den står i køleskabet, og I skærer jeres grøntsager og alle de her ting og sager, så laver I et fly. Okay. Yes. 1.
bare... 2.